I den her video her, der vil jeg vise hvordan man kan se om en øh, klasse øh, måske har øh, fået noget fravær i en tidligere lektion. Jeg starter via skema her. Og så har jeg mit mit skema her. Så trykker jeg på en, en, øh, en, en, en et hold her. Det kunne for eksempel være det her matematikhold her. Skal vi se her. Jeg tager den her. Den er studieteam her. Så øh, hvis jeg så vil ind og, og registrere fravær, så trykker jeg jo på den her, der hedder Registrere fravær. Men jeg kan også gøre, den, at jeg, jeg kan trykke på den her, der hedder vis skemaet for holdet. Og så får jeg holdets lektioner i stedet for mine lektioner. Så det her nu er det her første E-lektioner. Så hvis jeg trykker på øh, den, her, den, her, den her lektion her, jeg skal til at føre fravær for, der, den har jeg ikke gjort nu, Så kan jeg trykke på den her lektion heroppe. Og så kan jeg sige Registrere fravær. Så får jeg øh, klassens team her. Øh, og så kan jeg se, så er der faktisk nogle, øh, nogle, øh, hvad det, øh, nogle elever her, der er fraværende. Og så kan jeg trykke på den her også. Så så får jeg vist øh, den ene lektion og den anden lektion for den, for de her elever her. Så på den her måde her kan jeg altså kigge lidt tilbage i tiden og se, jamen, hvordan er der egentlig ført fravær for den her klasse her. Øh, det kunne for eksempel være en. Øh, en situation, hvor, hvor, hvor klassen øh, møder op et andet sted, eller på anden vis, øh, man har brug for at, at, at kigge tilbage i tiden og se, øh, hvordan, øh, har, hvad hedder det, hvordan har fraværet været for den her øh, elev på den her dag her, for eksempel. Så det er så lige sådan en kort introduktion til, hvordan man kan se tilbage i tiden, se om ele, en elev eller en klasse har været fraværende tidligere på dagen.